Jeg skal udføre denne opgave, der lyder således: udarbejde et screencast, der viser 1. Konstruktion af figuren i et dynamisk geometriprogram. Konstruktionen skal være dynamisk, så I kan ændre på rektanglets størrelse, og derefter en undersøgelse, eller ikke derefter, men også en undersøgelse af forholdet mellem arealet af rektanglet og arealet af parallellogrammer. Yes, det vil jeg bruge GeoGebra til at gøre. Det gør jeg således. Jeg starter med at tilføje et linjestykke her i programmet. Så jeg laver sådan et der. Og ud for den vil jeg lægge en parallel linje, en rektangel, her. Og så vil jeg tilføje 2 vinkelrette linjer mellem min G-linje, eller hvad vi skal kalde den her, og A, og sammen med B-punktet også. Så har vi et rektangel. Her vil jeg lige tilføje skæringspunkterne imellem G-linjen og H-linjen, og G-linjen og I-linjen. Og herefter så tænker jeg lige, at vi fjerner de her 3 linjer her, og mit C-punkt, og så tilføjer vi 3 linjestykker. Så ser det også lidt mere overskueligt ud. Yes. Herefter så vil jeg bruge det, der hedder spejl i punkt mellem kigge på den her. Kan vi se, at der her til her er samme længde fra her til her, og her mellem de her to, der er det den samme. Altså vi ligesom fordobler en linje her, og det gør man med den her spejl i punkt. Så kan vi starte her, A til E, eller D til E, og E til B, og B til A, og A til D. Yes. Så tilføjer jeg linjestykker rundt om. Sådan her. Og sådan her. Arealet af de 5 forskellige felter her skulle gerne være det samme. Det kan vi ikke finde ud af ved at bruge det her polygon. Den her effekt. Så har vi tilføjet de forskellige punkter. Så går vi ind her, så kan man gå ind her i og finde arealerne. 1, 2, 3, 4, 5. Og det er helt perfekt. Arealet er 8. Det er et dejligt nemt tal at regne med. Så vi kan se, at arealerne af den her og den her er det samme. Altså at alle 5 felter har samme areal. Så derfor må det samlede areal så være 8 gange 5. Altså 40. Det kan vi finde ud af ved at gøre sådan her. Igen, finde arealet. 40. Hvis vi så går tilbage til opgaven, så står der så her, at konstruktionen af figuren i et dynamisk geometriprogram. Konstruktionen skal være dynamisk, så I kan ændre på rektanglets størrelse. Altså, at der er en sammenhæng i, hvis jeg tager her og flytter i mit B-punkt, så vil de sådan her, så vil de ændre sig. Hvis vi ændrer den til, lad os finde et lidt nemt til at regne med, 9,4, altså at det samlede areal så bliver 47, eller 9,4 i de 5 forskellige felter. Ja, det tror jeg var det. Eller vent, nej, det sidste, det skulle jeg lige huske at sige. En undersøgelse af forholdet mellem areal af rektanglet og areal af parallellogrammet, det er, at det er 1 til 5, altså 5 gange så stort. Sådan.